Grid-systemet løfter det modulære princip i Valo op til et nyt niveau. Systemet skaber jævne overgange mellem buffet og bord og tilbyder et sammenhængende koncept, der på harmonisk vis forener effektivitet, design og atmosfære. 25 porcelænsartikler, 6 glasartikler, 6 træartikler. Hvert element er en del af en harmonisk helhed, klart i formen, fleksibelt i anvendelsen og universelt kompatibelt. The Grid-tallerkenerne fås i 6 forskellige størrelser og højder. Alle tallerkener er en del af det modulopbyggede The Grid-system og kan kombineres frit. Grid-porcelænsskåle fås i forskellige størrelser og højder og kan kombineres med mange andre artikler og materialer. Grid-kopper og saucherer er yderst alsidige og fås i forskellige størrelser, herunder en espresso-kop, et krus, en universalkop, matchende saucherer, gratinforme og en borer. De kan kombineres stilfuldt med andre porcelænsartikler. Farvevarianterne Sand og Mud fås til alle varer, mens Sage og Marine supplerer farvepaletten for udvalgte stykker. Grid-glasartikler fås i forskellige størrelser og er tilpasset porcelænsseriens mål. Grid-glasprodukter kan desuden stables og kan kombineres på mange forskellige måder med forskellige porcelæns- og træartikler. Alle trævarer er fremstillet af lakeret europæisk eg fra bæredygtigt skovbrug og fås i forskellige størrelser. Takket være de afstemte diametre kan træelementerne i gitteret kombineres til forskellige formål. Hold maden kølig. Med knust is og integrerede kølemuligheder er der fleksible kølekombinationer. Porcelænstallerken på tallerken eller tallerken på skål. Yderligere smarte køleløsninger kan anvendes i kombination med de perforerede Valo-plader. Gitterets dimensionelle tilpasning muliggør problemfri kombination med Valo-serien i GN-format, fra kasser til etagéholdere. Nye muligheder for præsentation, servering og iscenesættelse. Fra morgenmad til gourmetmad. Et fuldt kombinerbart system. Problemfrit kompatibelt med Valo. The Grid. Når buffet møder bordet. En modulær forbindelse.